Hej, lad mig give dig tre gode råd til, hvordan du nemt kommer i gang med BlueSport Pro. Step nummer 1, det er, at du prøver systemet af i 14 dage gratis. Step nummer 2, det er, at du skal finde ud af, hvad du gerne vil have ud af træningen. Og der er tre muligheder inde i BlueSport Pro. Det er, enten skal du køre styrketræning, eller så skal du træne konditionstræning, eller så skal du træne sprinttræning. Så det vil sige, at der er tre kategorier derinde. Så går man ind og finder ud af, hvilket niveau man er på, og hvor mange dage om ugen man kan træne på. Og så får du et træningsprogram, og så får du et hav af forskellige træningsøvelser også, som du kan bruge i din egen træning. Step nummer 3, det er, at du kan træne med andre også, og det er super genialt. Det er det, at hvis du har en veninde, en ven, eller en kollega, eller en familiemedlem, så kan du træne online på stuegulvet eller udenfor. Og det tager ingen tid, det tager 12 minutter, og så er du rimelig godt kørende. Så tre gode fif til, hvordan du nemt kommer i gang med BlueSport Pro.